forbi. Lad som om du ikke ser mig. Hvis du ser mig spacere i selskab med en ven, så vend dig om og gå den anden vej. Du kom for sent, jeg har en anden. Har du også det? Og vi kan ikke mødes, du og jeg. Jo, vi kan. Du kom for sent, jeg har en anden. Så vi kan ikke mere gå samme vej. Når nu min verden bliver kold og forladt, finder jeg trøst i min kærestes skat. De var motiver med grønne og saks, hvad forsøger er fineste start. Her er et af min far og min mor, de som gav mig til denne jord. Kærlige kys og en luftelsesliv, altid solskin og sødeste min. Livet er langt, lykken er kort, særlig er den, der tager livet bort. Where you can hear the country song from far, and someone play the honky-tonk guitar, where all the lights will go out one by one. The people enjoy the sun, and the wind takes it away. Where the Mississippi rolls down to the sea, and lovers find a place they like to be. How many times before this song was ending, love and understanding everywhere around. Skal vi synge alle sammen? I remember you whenever I should go away. I'll be longing for the day that I will be in Greenville again. Så klar, hele orkestret, kom så. Mississippi roll along until the end of time. School out the winds away for home, or strangers come in. School out the winds away for home. Sing
Du gamle slægtlægger og giv mig din. Hvor er det synd at finde en ven og har mist for længe siden. De skønne ungdomsavler, de brav så svær at finde. Og kom så blåde op for den dag, så længe siden. Rigtig god sommerferie. Tak for det, vi ser os. God tak.